Og så har vi lige modtaget en lille mail med en ting i til en backup. Så trykker vi på installationswizard. Så kan vi vælge at downloade det her Azure Online Backup Manager. Og vi trykker på Run. Vi siger ja. Og vælger dansk installation. Og næste. Siger ja til vi ind. Så er næste. Så er næste. Så vi bare vælger at køre programmet. Ja. Vælger vi backup serveren, den hedder bk01.skibackup.dk. Så next. Og så siger vi, og vi er allerede en bruger. Og brugernavnet, det var next. Password. Save password, så jeg OK. Så kan vi vælge at vi skal lave et backup set. Det er så en fil backup. Trykker på næste. Så kan vi vælge at sige, at vi tager dokumentfolderen. Vi kan også gå ind og sige See Advanced. Så vil vi gå ind og sige, at vi gerne tage backup af vores C-drive. Så vi har noget, der hedder download. Og download finish og downloads. Trykker OK. Og trykker next. Og så kan vi gå ind og sætte op, at den bliver lavet daglig backup op kl. 21:00, og det er en complete backup. Så er jeg OK. Trykker next. Default encryption, her kan vi så gå ind og sætte vores eget encryption password med. Så bliver den krypteret med ECB og 256 bit, en rimelig streng kryptering. Og så trykker vi på backup, og det er vores backup sæt, den skal vi lave backup af. Trykker OK, og så begynder vi at lave backup. Og så kører vores backup. Og så stopper vi videoen herfra.